Her vises automatisk oprettelse af en enkelt virksomhed med tilhørende live data. Importmodulet vælges i Workplace ved at klikke her. Der er både mulighed for at oprette som virksomheder og som leads. Firmanavnet indtastes i søgefeltet, i dette tilfælde Telia. Alle resultater indeholdende Telia vises nu her i listen, hvorefter den ønskede virksomhed vælges. For at undgå dubletter kontrolleres nu, om virksomheden i forvejen ligger i CRM. Dette gøres ved at trykke på knappen Match. Da virksomheden ikke i forvejen er oprettet, trykkes nu på Import. Du kan nu finde Telia i CRM. Stamoplysninger udfyldes automatisk på virksomheden, og der findes yderligere informationer på virksomheden ved live dataopslag. Her vises stamdata, økonomiske nøgletal 5 år tilbage, kontaktpersoner, det er alt fra bestyrelse til funktionsområder, samt moder- og datterselskaber. Udover de økonomiske nøgletal er der indscannet regnskaber 5 år tilbage. Her vises Telias regnskab for 2008 i PDF-format.